Du lægger ørevoks. Du har ikke de der ører der. Den er kongeblå. Ja, den er kongeblå. Den er kongeblå. Grønne planter. Nå, I unge mennesker. Danmarks fremtid. Hvordan får grønne planter energi? Gustav. Fotosyntese. Kan du uddybe det? Hvad er fotosyntese? Fotosyntese, det er, når solen producerer noget på en plante, som planten så laver om til energi. Og det er også med sukker og vand. Ja, det er rigtigt. Okay, Anton, skal vi spille noget bold? Nej. Nå. Gå derud, mand. Nå, Manson, det er jo mig, der er den nye sundhedsplejerske, Lars. Ja. Og jeg har jo fået besked fra Jytte, som er den normale sundhedsplejerske, om at fortælle dig, hvad du skal gøre for at blive tynd igen. Fordi vi er jo begge to enige om, at du er kraftigt overvægtig. Ja. En af de større personer. Ja. Og så ved jeg ikke lige, så tog jeg den her med. Madpyramiden. Det er lige vel her. Ja, det må du meget gerne, Anton. Det må du meget gerne. Så har vi jo selve madpyramiden. Den får du lige med hjem, så jeg forklarer den lige om lidt. Men først, så synes jeg, vil jeg bare fortælle dig, at jeg vil gerne have, at du løber 5 km hver tirsdag og torsdag. Ja. Det bliver meget dejligt. Ja. Og så spiser du efter den her madpyramide. Okay. Og du ved godt, hvad det er for en, ikke? Jo. Du har hørt den før, og den har I gennemgået i biologi, ikke? Jo. Perfekt. Så får du den her med hjem, tror jeg. Nå, den ruller sig selv ind, hva'? Ja. Det var da meget heldigt. Ja, det er lidt fjollet. Så, det var hyggeligt. Ja. Og nu skal så du, ses vi på torsdag. ja, vi ses på torsdag. Jeg skal lige høre, hvordan det er gået med starten. Jamen så. Det var hyggeligt. Vi ses, Hansen. Ja, vi ses. Helt i morgen. Rigtig meget. Ja. Nå, hvad sport går jeg til? Det er fordi, jeg har overvejet at starte til i sport, men jeg ved ikke lige, hvilken det skal være. Så skal du klart vælge tennis. Ja, Det er bare fedt. Nej, fodbold. Men han er hurtig. Men jeg overvejer også lidt vandpolo. Ja.